Velkommen tilbage til endnu en video. Det bliver en lidt atypisk video i dag, fordi det er ikke en træningsdagbog. Men jeg har tasken på ryggen, og skal sådan set ind og handle, men det er ikke det, videoen handler om. På vej ind til Rema 1000, der ligger Creative Space, og Christine og jeg har været inde og lave sådan nogle to vaser, eller hvad man skal kalde det. Så det er dem, jeg er på vej ind og hente. Jeg tegnede jo en fisk. Ikke det Picasso-style, så jeg glæder mig lidt til at se, hvordan det er, hvordan det ser ud nu, hvor det er blevet brændt og fået rigtig farve og sådan noget. Så lad os cykle derind og se, hvad det endelige resultat det er blevet. Åh, jeg glæder mig lidt. Det er sådan lidt spændende. Det er jo, hvad er det, 10 dage siden eller sådan noget, vi har været derinde. Det tager en uge for dem lige at brænde det og alt det der, og så kan man komme og hente det derefter. Så nu ser vi. Jeg glæder mig i hvert fald. Derovre har vi så Rema, og jeg tror vi skal 300 meter mere, så det passer skide godt lige at få hentet det der. Og så handle ind til resten af ugen, indtil Christine tager til Jylland. Hun skal jo holde jul derovre med hendes familie. Vi havde lidt snakket om jeg skulle tage med og sådan noget, men det var alligevel en del ferie i dag, der skulle bruges på det. Så og vi har lidt ferie der kommer op her. Små ferie og lidt længere ferie, så jeg har brug for alt det ferie jeg kan få. Så der bliver sparet, hvor der spares kan. Men ja, det kommer nok en af de andre år. Vi har jo hele livet foran, så det går nok. Men ja, du kan se Creative Space hernede. Du må nok også hellere lige have noget frokost. Det har jeg ikke fået i dag, så jeg står inde i sund sult og skal have sådan en grilletoast. Så det må jeg hellere lige få ordnet inden. Christine er ude sammen med en veninde, så det var lige hvad der passede. Så den glæder mig til at smage, det har jeg ikke prøvet før. Og det er med chorizo og mozzarellaost og pesto, så det er lige en toast til mig, vil jeg sige. Det er første gang, jeg er herinde, og så må vi se, om det er godt. Men nu venter jeg lige på, den er lavet. Jeg tror ikke, at de minder lidt om dem der fra Jordan & Juice, men lad os prøve. God. Post i maven, så kan vi godt hoppe tilbage til Creative Space. Tak for det. Så er hun sendt afsted. Og det er så herinde, man sidder og... Ja, jeg har jo set det før, hvor vi sad og malede alt det der. Vi malede jo... Var det den, der stod der? Dem der, tror jeg, det var. Vi ser det endelige resultat lige om lidt. Jeg håber, de pakker det lidt ind, så at jeg kan have det med i tasken. Ellers så ved jeg sgu ikke lige, hvad jeg gør med to. Men nu ser vi. Godt nok blevet mørke i farverne. Er det så Kirsti? Jeg tror sgu hende stand er pænest, vil jeg sige. Min, det ligner lidt en dødbringende fisk. Det var slet ikke meningen. Jeg kommer ud og fået vores ting med, men jeg vil sige, jeg har sgu lidt en dårlig smag i munden. Servicen derinde, det er nu anden gang, den anden ekspedient, jeg har været derinde med den første gang, det var med Kirstine. De er sådan lidt højrøvet og meget... de er sådan nogle divær, der tror, at de ved alt og bedre end alle andre. Super, super dårlig service. Det viser så også, at min krukke er krakeleret ned i bunden. Så min julegave her, den kan jeg så ikke give ud, fordi at deres produkter, de ved det godt, er noget værd lort. Så jeg kan ikke anbefale nogen at tage derind overhovedet, faktisk. Jeg skal aldrig derind igen her. Så det er lidt ærgerligt, at det var sådan, det endte. Jeg fik et afslag på 20%, men de tjener stadig penge på det. Det er super dårlig stil, så uanset hvordan man vender og drejer det, så er det fordelagtigt for dem. Jeg skal jo have den med hjem, og de kunne ikke fikse den, så skulle jeg komme ind. Jeg kunne få et gavekort på en man til, og så skal jeg jo ind og male den igen. Det gider jeg sgu da ikke. Så de laver en fejl, de står for hele regningen. Sådan burde det være, sådan var det ikke. Creative Space, det er... Puh, jeg har rigtig meget dårligt at sige, så jeg tror bare, jeg slukker kameraet og hopper i Rema og handler. De har da i det mindste en god service.